alle sammen, det er det første video på kanalen. På den her kanal, så handler det meget om knallerter. Så i dag, så vil jeg bare lige tale lidt om mig selv, ja. Og jeg har en knallert, eller det er sådan en Velo, en gammel en, og den har været gået i stykker. Den har som sagt været gået i stykker, så derfor har vi haft pillet den helt ad, og så den igen, men den gad ikke at virke. Derfor skiftede vi tændrøret, det gad stadig at virke, og så har vi fået skiftet stemplet og samlet den, eller skilt den helt ad og samlet den igen. Og så fandt vi så ud af, at hvis man drejede for meget på den her, sådan, den skal være helt herover. Altså man kan jo dreje på den, ikke? Så skal den være helt herhenne, når man skal starte, og så skal man justere på den, når man kører. Ja, det er den, jeg kører på nogle gange. Og det er en 25 knallert. Og yes. Så det kan godt være, at jeg skal lige ud og prøve at køre på den her. Så ja. Jeg skal lige have knaldet den ud derfra, fordi der skal lys på, fordi det er ved at blive mørkt udenfor. Og hvis jeg kører i dag, så skal jeg i hvert fald have lys på. Så... Okay, min telefon er virkelig dum, og kameraet gider ikke at vende sig om, så derfor, jeg ved ikke, om I kan se så godt, men hvad er det? Her er det eneste sted, som den her kan sidde, hvor min telefon skal sidde på, så det bliver nok lidt svært at se noget, så I kommer nok kun til at se siden af vejen, så jeg sætter den lige på. Derfor er jeg både pedaler og motor, og det er virkelig hårdt at cykle på den, når man ikke har noget for tændt. Den er ikke tændt lige. Okay. Jeg prøver at tænde den lige her. For motoren er jo her. Så skal den der... Der er ikke blitz på, hvor det er tændt. Nå. Der er sådan en ting der, som skal helt til venstre. Hvor det står start. Så skal man... Okay, jeg ved godt, at de nok ikke kan se noget som helst. Så skal man tage den her motoren ned. Altså sådan, når du hiver den her dims op, så kan I se, at motoren går op, og så kan jeg bare trille. Men når jeg tager motoren ned, så sidder den jo på hjulet. Og så skal jeg holde den der knap inde, og så cykle. Og så når jeg slipper den, så burde den til den. Og ja, så kører man. Så det prøver jeg lige at gøre. Og så skal man indstille den, fordi ellers gider den ikke at køre ordentligt. Jeg ved godt, det ryster meget. Det er fordi den her motor er ikke så god, og den ryster lige meget. Jeg kan lige prøve at filme. Jeg ved godt, I kan se noget, men der er planer her. Den er ikke hurtig. Den topfart er 30 km/t, tror jeg, men altså, det er en knallert, så det er fedt at køre på den. Så er vi kommet tilbage. Det var ikke en lang tur, som jeg sagde. Altså, jeg kørte bare... Jeg skal lidt derinde nu. Jeg kørte bare lige ned til havnen i min by. Og så kørte jeg bare tilbage. Men ja, jeg har parkeret... Okay, I kan ikke se. Nu må jeg bruge den her til lys. Jeg har parkeret den herinde. Så ja. Øj, hold da kæft. Den er godt nok varm. Man kan bare lugte den af benzin.
Og jeg kommer også til at lugte i morgen af benzin. Fordi, ja, den kommer bare til at lugte af benzin meget, når man kører på den. Men det var ikke min længste video. Ja, det er den hjelm, jeg kører med. Nå, men det var ikke den længste video, og det var også bare min første video, så... Men altså... Ja. Så jeg håber, I vil like og subscribe, og I synes... Okay, jeg håber, I vil like og subscribe og alt det der. Og jeg kommer nok til at lave nogle lidt længere og bedre videoer. Det er jo min første video, så... Vi ses.